Hej, børnis. Så er Thomas og Tim på banen igen. Og lige nu i dette øjeblik holder Thomas pressemøde. Vi stiller om. Tak fordi I kom. Tak. Vores første computerspil var jo en bragende succes. Og jeg kan nu afsløre, at en toer er på vej. Er der nogen spørgsmål? Med damen på første række. Hvad laver Tim og Freda for tiden? De kunne desværre ikke være i aften, men de har sendt os en hilsen. Tim arbejder i øjeblikket på at få endnu flere muskler af stål. Her ser vi ham, hans private træner. Frida er taget ned sydpå, hvor hun samler kræfter til vores næste computerspil. Hej igen, børnis. Har vi det godt, om jeg må spørge? Andre spørgsmål? Ja, den her med bowlinghatten. Thomas, jeg tror, der er mange, der gerne vil have afklaret rygterne omkring dit stormfulde forhold til Frida. Lad mig spørge lige ud. Er der fastsat en bryllupsdato? Det var den stiveste. Frida og jeg har et rent professionelt forhold. Vi er ikke kærester. Nej, nu stopper festen. Det her pressemøde er forbi. Thomas og Tim 2. Efteråret 98. Ja, det er godt nok skægt, hva'?